Så det er alle sammen. I dag der spiller vi på Hypixel, og vi spiller Dead One. Hvad skal der? Hvad skal der? Nej. Nej, nej. Hov. Nej. Fail, mand. Nej! Det jeg løber videre. Jeg eventuelt godt bruge dem her. Sådan der. Nej, hvad skal der? What? Det er ikke loadet det hele. Jeg kan bare løbe af stedet, fordi at ham der, han går bare efter de første. Og løber vi. Ej. Godt, jeg klarer det. Jeg plejer at falde ned, fordi jeg rammer sådan lige på kanten. Ej, det lægger virkelig meget. Ej, kan stoppe med at lægge. Der er nogen, der bare tager den. Han var lige ved at gøre det i et. Jeg var også lige sådan, jeg blev lidt bange for, at han var alt for god. Bare gør det. Det bliver bare noget døde. Hvad skal der her? Okay, jeg tror bare, vi løber efter dem. Ej, det var forkert. Jeg er så god til dem her jumps. Ja. Hvor skal vi nå? Jeg finishede som 10. plads. Juhu, jeg var virkelig god. Og jeg synes virkelig også, det lækker. Jeg skal... Kom nu. Nå, der skete det. Se, jeg er ikke en af dem. Det kunne være fedt, hvis jeg var en af dem. Hvordan har jeg fået dem der oven på hovedet? Kanin. Ja, men det var det Death One. Rigtig mange tak, fordi I havde lyst til at se med denne video. Så jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I havde så med på denne video. Ja, Death One. Yay! Så siger